Potato, nej tak. En rød tur en over her rød kartoffel. Jo, tak. Det er dejligt. Ja, det er lækker. Det kan jeg godt lide. En magnum mere. Hey, der er shells her. Det kan du bruge. Super, tak. Hvis du ved, hvor jeg er. Det gør jeg ikke. Lige nu, der render jeg rundt i omkring banken. Jeg tror faktisk, jeg er på den bro, du snakker om. Men er du nede for enden af... Ja. Du er der. Hey, så er det heroppe. De ligger nemlig herinde. Jeg har ikke plads til dem. Jeg brugte det så godt, når du flår med den, mand. Det er sej. Hvad, har du rødt banken, eller hvad? Nej, ikke nu. Nå, så går jeg lige ind og kigger. Hvad er det? Batterier. Kan vi vide, hvad man Yellow Gem Light. Ah, hold. Jamen gider vi ikke. Hey, en kan! En kan! Jeg har fundet en kan! Jamen, den har ikke plads til. Nej, nej, men ja, som altid, så skal jeg slæve for dig. Jamen, det, nu dropper jeg dine shots her, så kan ja. Du sætte... Ja, er du inde i banken? Der, ja, de ligger inde i vaulten. Jeg har taget den kan der. Så skal bare have noget duct tape. Nej, hvad fanden er det? Det er vand, vi skal have, og så skal vi have purification. Og jeg skal have... Hey, jeg dropper lige de shells her, det er også til dig alligevel, ja. Fordi jeg har fundet en puncture klæb. Puncture. Der er to. Se alle de skud, jeg har. Det er helt åndssvagt. Super. Så har jeg skud. Og så er jeg cooler igen. Ja, og alle de lækre ting, de kommer. Hey, der er en! Der er work-like! Work-like! Og her er der en farmer, jeg work-like, men skal vi have, hvis nok, tror jeg nok, have en generator først. Jamen, er det ikke ret nok bare hatten, tænker jeg? Ja, jo, hvis der er plads til den, jamen det er dig, der tuder, at du aldrig har plads. Men jeg har fundet en farmacy, den er vigtig. Der kan være, medicin og alt muligt godt inde. Jamen det er jo derfor, jeg siger, at den her by, den er mega nice at loot. Men der er det kræver bare, især når vi kommer ned på kajen her, så skal vi virkelig have nogle... Jeg har fået purification tablets også, så nu mangler vi egentlig bare en vand, så har vi en kantine. Nice. Ja. Dem her skal vi også have. Civilization Bullet, det er det, du kan lave magasiner, hvis nogen du har en kold eller et eller andet. Har du clothes på dig? Jeg har rigtig clothes, ja. Okay, fint. Jeg har fire, kan du ikke samle den op, fordi de stakker nemlig. Der. Bum. Jeg tager nemlig dem der. Der er bukser her. Polisuniform. Og der er en kan mere her, hvis det var noget. Den tager jeg. Jeg tror, det er rart nok at have lige nu. Ja, de stakker jo. Okay. Wow. Og så står du bare og venter på dem. Nice. Ja, jeg sidder lige og crafter, så kan jeg godt høre, du har fået venner. Der kommer flere, tro mig. Okay. Ah, shit. Reload. Ah, jeg har ikke flere. Og der. Det gjorde ondt. Det var der også en del i... Der kommer flere, der er en, der sidder fast der også. Ej, det er sødt på ham. Prøv at se ham. Han kravler. Ej, jeg har ikke råd til mere, mand. Og der er flere. Pas på. Wow. Kommer du bare med den der pande der? Die, motherfucker! Get out of... Hvad så, Gordon Ramsay? Wow, mand. Hey, der er duct tape her! Den snupper vi, så Don't har vi worry. Den første sleeping bag. Nemlig, ja. Og der er en generator, der er en school bag til mig! Ja, man! Den er vist rimelig, Ja, knapsacken, den er helt lille. School bagen burde være lidt større. Burde få en 4 mere. Nej, gaskan, det har vi jo sådan set. Og school bagen, er det ikke en af de større? Jeg tror, du har fået lidt mere, men ikke den er 4 større. Og hvad er det? En rød kartoffel? Nej, den gider jeg ikke. Okay, og jeg tror... Wow! Var det dig? Det var bare en flyvende pande, du. En kantine. Vi slipper for at lave en. Ja, det gør vi. Vi bliver nødt til at lave en, bare lige for folk ved, hvordan man laver den. Men, men det er der nej. Har også styr på det. Hvad er det her? Cot. Det er en seng. Hvad? Det var faktisk nemt. Cot? Ja, en cot. Det er en seng. COT? Jeps. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så burde det være en seng. Metal cut to set a respawn point. Ja, tak. Okay, fedt. Og så har vi en sleeping bag, så har vi rent faktisk de to seng, vi godt kunne tænke os. Det har vi faktisk. Så skulle vi gå bort, så kan vi komme tilbage, hvor vi gerne vil. Der er en hat til mig her. Nej, jeg har ikke fået nogen hat endnu. Der er simpelthen lige en construction hjelm her. Det er lige mig. Og der, til at holde håret ned. Hey, der er khaki pants, og der er boring pants. Så skal jeg have dem der på. Og så laver jeg dem her om til clothes. Der. Og så smider vi lige dem her. Du har clothes på dig, har du ikke? Jo.
crafting. Dome. Hvordan ser det ud med dit mad og sager? Har du 32 og 34. Oh, det er fint. Jeg kan faktisk godt mærke lidt forskel fra i går af, med at du begynder at bruge dine skill points i survival. Nej, det kan jeg så ikke, fordi jeg har ikke fået sat dem, siden jeg døde sidst. Wow, jeg sidder bare og snakker lort. Sneaky beak, less aggro and noise. Den tager vi da også lige ind i, så kan Tic Tac få lov til at slås lidt med dem. Hvad er det? Scrap metal. Stik. Jo, tak. Zippelin bullets, det skal vi også have. Er der ovenpå? Og ja, ja, der er masser af boxshots her. Der er bonjour clip også. Der har jeg ikke plads til. Jeg smider lige noget cloth op, så må du lige tage det. Bonjour clip. Og Savage Magazine. Jeg tror, det er til noget maskingevær en slags. Ja. Hvad er det her? Multi potato. Pickaxe har vi. Apple juice'en tager jeg lige, fordi de render nok her. Jeg vil altså godt lige have det scrap metal med. Hvad er det der? Bonjour clip. Ja, man. No space, nej! Så smider jeg altså den her Swift Magazine. Det er jeg ked af. Der. Så går vi lige op på Monkey Island, fordi det hedder det nemlig her, oppe på styrehuset. Og skal jeg fortælle dig en fun fact, hvorfor det gør det? Ja. Det var fordi, at skiberne på de her små skibe, der lå og sejlede til Sydamerika og alt muligt, de havde jo som regel en lille nebengeschæft end deres hyre som skiber på det der skib. Og det var simpelthen at købe de her små aber, og så tage dem med hjem og sælge. Wow, hvor faldt jeg lige ned. Der er navnet Monkey Island. Nå, så det er altså oven på styrehuset, men... eller broen, som det også hedder jo. Ja, jeg bevarer broen. Altså, nu er jeg ikke inde i det der sådan skibsbroet. Nej, pas nu på dørken, ikke? Hvorfor er mit lommelygte kaldt? Der er en wooden ladder. Hvad? Hvem skal vi have? Ingen plads. Fuck. Jamen, det er jo helt vildt, så mange ting, der er her. Der er også en container. Der er en kan mere her! Kantine, eller hvad? Nej, bare en kan. Nå, bare en kan. Ah, super. Bolts, dem skal vi sagtens sådan set bruge, når vi... Ved du hvad, der er ikke andet, for vi må vende tilbage. Når der... Ja, det tror jeg, for det der er alt muligt spændende. Ja, vi har sgu ikke, plads til mere. Men altså, status, det går rigtig godt. Det er en rigtig fornuftig start. Det går faktisk rigtig, rigtig godt. Men det er også, altså, det her, det tror jeg heller ikke sådan rigtigt, vi kunne klare alene jo, som sådan jo. Hvis nu det hjælper jo, at vi er to mand, man kan samle. Altså, nu går vi og samler alle mulige vigtige ting op, som vi ved, vi skal bruge. Er du selv, og du travel har en backpack, pack, travel så det er pack. Hov, så det er min. Du kan godt aflevere. Nå, så må du selv tage den, jeg gider ikke. Hvor er du hen der? Hvorfor har vi overset den? Jeg siger mig, der er respawn ting. Nej. Jeg tror ikke, jeg har været herinde. Vi er gået lige forbi, så. Så lige før du skal gå ned og hente de der bolts der også. Må jeg ikke få din gamle, så? Jo. Wow. Er det den der? Okay. Det er min gamle, er simpelthen større. Så Coyote Bag er altså bedre end Travel Bag. Den tager du bare så. Men vil du ikke have den der? Det kommer an på, hvor stor din er. Min den er ikke særlig stor. Der er kun 8 ekstra slots i, jo. Ja, den er 12. Det vil sige 12. Hvor meget havde det Coyote? 16. Ja. Vil du have Coyote eller Travel? Så tager jeg den, hvis det skal tage. Okay, så smid lige den anden der, så skal jeg sætte den med. Sådan der. Bum. Der. Punktureklip. Skuldbanken lader vi bare lægge. Yep. Stik, dem får vi altså brug for. Hov, hvis du finder en sav, så må du meget gerne sige til. Har ikke set nogen endnu. Ja, fordi at jeg har lært nemlig noget. Vi begyndte jo at lege med det her træ og alt det der tidligere. Mm-hmm. Og der fandt jeg ud af, hvis det er sådan, at du simpelthen saver i de her boards, så får du de her sticks. Fordi ellers så får du faktisk kun dem, når du hugger træ, men du får ikke så meget af dem. Vil du sige noget? Vi har ikke fået en økse endnu, har vi det? Nej, nemlig, så vi skal lige forbi den der fire station, tror jeg. Ja, der kunne godt være en økse, der var en god chance for det. Skal vi sige, vi går retur, eller hvad? Ja, det var det. Hvor fanden er vores bil henne? Du skal efter ham, der har panden. Jamen, jeg skulle lige til at sige, er det GTA, det her, eller hvad? Hvor er han nakket i min bil? Ja, hvad fanden er det for noget pis? Du kører. Hov, hjælp. Mig? Hvad er det med nu? Hvor er du henne? Kan du da holde op med det?
den, de er virkelig træls, dem der, der ligger nede. Det der kravler der, ja. Ja, de er simpelthen bare så irriterende. Hvad er der ikke spawnet noget heroppe? Jo, en lille magnum, den tager jeg da lige. Nå jo, så har fundet ud af crate og chest og locker og alle dem der. Ja. Der er kun fire i hver. Lige meget, hvad det hedder. Hvorfor skal man så opgradere dem? Er det bare for sjov skyld, Lars, eller hvad? Nej, men jeg tror, det er fordi, du låser den til dig så. Sådan, så folk ikke kan gå og tage dem og sådan. Så alt i alt, så tror jeg bare, vi nøjes med at lave crates, sådan trækasser. Det lyder nemmere. Ja, præcis. Men jeg ved ikke, hvad planen er nu. Altså, nu går det jo virkelig godt. Vi skal have placeret den seng der. En sleeping bag, måske? Ja. Ja, sleeping bag skal laves, og sengen skal laves, og så respawn time. Og så kunne det være, at vi lige kan sætte pause på den, så kan jeg jo lige gøre sådan nogle ting, man skal gøre i virkeligheden, som at ryge og sådan nogle forfærdelige ting. Jo, det kan vi godt. Det kan vi godt finde ud af. Lad os lige se her. Stop. Absolut ingen bremser på de her biler. Det er der bare ikke. Sådan der. Ved du hvad, jeg placerer den her seng her. Hvor skal jeg placere den henne? Jeg må være inde i huset bag den fine dør. Bag den fine dør. Ja, da. Man kan bare gå igennem ting. Se, vi har en sofa herinde. Ved du hvad, vi har jo allerede en seng herinde. Hvis nu jeg sætter den her. Flask. Se, hvor fin den er. Nu har jeg klæmet den. Sådan, klæmet, yes. Vil du så prøve at lave sleeping bag? Havde du to docktape, eller hvad? Docktape? Men vi havde en herude, ikke? Og så samlede du en op. Jo, jeg har en, og så har vi en i laden. Mm-hmm. Løb, Molle, løb. Og vi havde også en kantina. Ja, havde du noget clothes? Det har du der. Det kan du tro. Ja, der kommer lidt mere nu. Ja, det skal jeg lige love for. Hvor meget vil du have? Hvad er det? Er det ikke 7, vi skal bruge? Jeg tror, det er 7 for sengen. Så tror du, skal have 8 for en sleeping bag. Ej, der er engang plads til det der. Ellers er det 7 og 6. Nå, 2 duct tape. 400 af dem der. Sleeping bag. Craft. Sådan der. Den vil jeg gerne have, tak. Og den... Eller du kan egentlig bare smide den ind i byen, eller ind i huset, så kan jeg claim den. Der. Haps. Ja, typisk, du får sengen, jeg skal have en sovepose. Tak for hjælpen. Jamen, sådan er det jo. Så vil jeg en bullet, som jeg lige skal prøve at... 2 der. T. Der er ikke noget fint nok. Så, får du styr på det. Puncture clip. Hvad er det der? Puncture clip. Crafting. Men kunne jeg tage en lille pause her, så mens vi egentlig bare er herhjemme? Jamen, det kan vi snil. Super. Så smutter jeg lige. Hej hej. Yes, super duper. Jeg kan bare ikke få det her til at virke. Sådan der. Craft. Derfor. Boom. Og boom. Har vi 5 der. Og så laver vi lige en med en. Craft. Sådan der. Nå, de kan ikke stacke sig simpelthen. Hvorfor kan de ikke det? Og så kan jeg gøre sådan der. Så der sker ikke noget, ved du hvad, vi dropper dem her, så tror jeg. Ja, det gør vi. Hvis jeg lige kan finde ud af det. Der. Sådan der, super. Og så tager vi. Og her er 5 og 5. Vi har simpelthen 10 skud til den her. Virkelig, virkelig nice. Reloader. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I ser med. Det her er den første pause. Vi har allerede taget et par episoder her sammen med Tic Tac, der nu er gået AFK. Men i hvert fald... Tag og bliv på kanalen. Like, kommenter, subscribe, hvis der er sådan, I vil se noget mere. Og så ses vi indtil næste gang, folkens. Hej, hej.